Vi plejer at køre rundt til de mindste byer her i området. Hvordan har I det med, at nu kan I fylde sådan en hel hal her? Jamen det er jo lidt overvældende med så mange mennesker på én gang. Så mange plejer vi jo aldrig at møde i en by. Men det er da fantastisk, der er så mange, der gider at komme og høre det. Det bliver man da lidt rørt over. Nu så vi jo lige, der boede der 800 mennesker i Borås, og så kommer der 500. Det er da meget godt. Der er et andet program, der hedder Fast Arbejde på Lemmebæt. Kan I fortælle sådan lige kort Fast Arbejde på fotoholdet? Hvordan foregår det lige sådan en dag på fotoholdet, sådan lige meget kort? Jamen sådan som det foregår, det skal vi faktisk i morgen. Så mødes vi 8:30, og så finder vi ud af, hvor vi skal køre hen. Så kører vi ud i en by, og... Jeg kører lige til en bager først. Og så kører vi ud i en by, og så snakker vi med en masse mennesker, og så drønner vi hjem igen, og så efter vi har gjort det efter en hel dag, så bruger vi 2 dage på at sidde og redigere det her, og så kommer det i fjernsynet. Og vi er faktisk i den by i rigtig lang tid. Vi er der typisk i 8 timer mindst, og vi kører frem og tilbage, op og ned af gader og stræder for at fange nogen, stoppe nogen, som vi gerne vil snakke med. Det er godt blevet en del gange frem og tilbage, fordi sådan en by, den er jo typisk, det tager cirka 30 sekunder at køre igennem den. Så det kan blive rigtig mange gange i løbet af sådan 11 timer. Tror du, skal holde den her? Ja. Sådan lige til allersidst der. For mange år siden, der var der et program, der hed Nat med Lemmer. Der var der noget med, at der indgik en kage. Kunne man forestille sig, at det koncept også kom på fotovognen på et tidspunkt? Det ved jeg ikke rigtigt. Nej, jeg tror, det hørte det program til, at vi dukkede uanmeldt op med en lagkage. Det var ligesom sådan, for at kunne komme ind i et tilfældigt hjem. Men det går egentlig meget godt uden, har vi fundet ud af, så det tror jeg ikke.